Det bliver mig. Nej, det bliver Rolf. Mami. Bernadette skal fjerne en trekantklods. Det bliver Rolf. Det kan ikke blive mig. Kun én hånd, ikke Alright, you så? ready? Ja, ja, bare kom ind. Nej, det kan du ikke. Jo, tro på det. Kom nu, tro på det. Ah! Klods med jord. Mami, det er dig, der klods med jord. Gør mami, gør mami, Nej, gør mami. Mami. Er det så ikke klods? Er det så ikke klodsmajoren, der skal rydde op? Er det ikke hvem skal rydde op, Mille? Vi skal den ø. Den, der har bidt i den. Let's have a look. How many teeth? Jo. Nå, Mami, vi Ja, skal det var uheld. spille igen. Nej. det var uheldigt.